Så er der kage til kaffen. Nej, skal vi have kage? Nej, Ja da. Skal der være, som det plejer? det var da dejligt. Jeg tror godt, vi kommer ikke. Jo, det var så Nå, godt. det ser godt, ja. Jeg troede, du kunne være sund i dag. Jamen, det må jeg også godt. Værsgo, det er til dig. Det er rigtig godt. Bare han sørger for kaffen, og det der, så er det fint nok. Ja, det er dejligt. Det skal vi andre jo ikke spekulere på. Vi skal bare komme og strikke. Vi slapper af. Rigtigt. Altså, hvis jeg opfører mig pænt, så kan jeg godt få lov til at snakke med. Hvis de snakker om rettenvasker, og jeg aner ikke, hvad de snakker om. Det er jo dybt godnat for mig. Det er jo noget Det der bliver der noget fint undertøj. Hvad par? Det bliver der noget fint tyndt undertøj. Jamen, det tror jeg på, når du siger det. Det kan jeg garantere for. Men det er da dybt imponerende. Du tager 2 grene og en snor, ikke? Og så kan du få alt muligt ud af det. Det er da imponerende. Den betegnelse har jeg aldrig hørt før. Det er jo i bund og grund, det der. Men det er jo rigtigt. Og så bliver det sådan noget. Det der med at komme hen og strikke lidt, enten det er strømper eller det er firkanter, det er bare dejligt. Men altså, hvis ikke jeg havde haft det, så ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg havde eksisteret. Nej. Når man tænker på starten her, det var 3 gange på et efterår. Ja, det var sådan noget lignende. Og så sad vi der alle sammen. Skal vi ikke mere? Ja. Det er sgu da utroligt, man kan lave sådan noget af 2 pinde og en snor, ikke? Kan du have det? Farvel og have det godt. Til modanvisning, ja. Gør vi bare, Jette. Farvel så. Farvel, Ingeborg. Kan du have det godt, til vi ses næste gang? Ja. Det håber jeg. Det er snart. Ja. 11. april. Ja. Og nu snakker de igen derinde, ja.